Hej Claus. For et par år siden i 1240K, der lovede du mig, at der også skulle komme en plan for Venstre, når der var folketingsvalg. Og nu har valget altså været i gang i en hel del dage, så det begynder at haste lidt. Så jeg tænkte på, for nu at både vælgerne og vi andre kan få en chance for lige at kigge lidt med, og så vi ikke kunne få svar på, om den så kommer meget snart. Please.